hvor jeg keder mig. Gid jeg havde vinger, så vil jeg flyve min vej. Nå, nu kommer ham den gamle. Måske kan han hjælpe mig. Gammel er jeg, men visdom har jeg dog. Synet er svækket hos mig, gamle skrå. Har du også drømt om at flyve? Jeg har drømt om mange forskellige ting. Men er det gået i opfyldelse? Ved du hvad, lille ven? Det er meget sjældent, vi ved, hvad der egentlig gør os lykkeligere. Jeg vil gerne kunne flyve. Ja, men så skal du jo have vinger. Ja, det har jeg ligesom fattet. Jamen, det går vist ikke så godt med det. Næh, jeg venter på... Ja, det ved jeg. Den store neglemester. Han venter vi alle på. Også dig? Især mig. Hvorfor det? Det er den sidste store drøm. Hvad er der i den? Ingen ved det. Jeg tror han er på vej. Den store nøglemester.